I Olsenbandens sidste bedrifter tager vi turen til Malaga i Spanien. Og ikke Mallorca, som der bliver sagt flere gange i filmen. Banden er kommet afsted uden alt for mange penge, så der skal selvfølgelig lægges nogle planer og åbnes nogle pengeskab. Her er stedet og hotellet, som bliver brugt i filmen. Det er scenen, hvor Yvonne sidder og nyder livet med store drinks og spanske toner. Man kan godt genkende stedet, og jeg kunne desværre ikke komme tættere på, fordi Hotel Gardenia var lukket ned på grund af vinteren. Her er lokationen, hvor Olsenbanden går deres gåsegang på strandpromenaden. Det blev optaget dagen efter en våd nat i det spanske, og Paul Bundgaard vil gerne fejre en god optagerdag og kom noget sent i seng, og på det tidspunkt var han ikke helt appelsinfri. Så han havde mange tømmermænd på det, da den her scene den skulle optages. Ydermere skulle han hjem samme dag til Danmark og spille to forestillinger i Cirkusrevyen. Der var mange drillerier fra Morten Grundvall om morgenen, og senere Dirk Passer om aftenen. Så jeg gætter på, at det har været en rigtig lang dag for Paul Bundgaard. Her er stranden, hvor Yvonne og Egon snakker sammen, og der kan man også kende hotellerne i baggrunden. Så har jeg fundet nogle af stederne, hvor Grise Hansen er på vej ud til sin veninde. Og det er optaget her. Der ligger faktisk en kirke, hvis man fortsætter lige ud af vejen. Men i stedet for er der klippet til et helt andet sted, som var lidt sværere at komme til, fordi der ligger en restaurant på stedet. Men det er scenen, hvor han kører hen forbi den her skulptur, eller springvand, eller hvad det er. Det gør i hvert fald stedet ret genkendeligt. Restauranten lukkede ned sidste år, så den kan man i hvert fald ikke besøge. Her er lokationen, hvor forhenværende tæppehandler Jørgensen fra Holte besøger sin veninde fru Hansen. Og der kan man også kende huset. Her er stedet, hvor revisor Jensen fra Slagelse er galant nok til at aflægge et besøg på det lokale værtshus. Jeg gik ind i baren i håbet om mere information om stedet. I baren møder jeg Manuel, som er super flink. Jeg fortalte hurtigt om filmene og hvor populære de var i Skandinavien og i Østtyskland. Hans far på billedet ejer stedet nu, så det er tredje og fjerde generation af barn. I filmen er det nemlig Manuels farfar, herr Salvador, der serverer en øl for revisor Jensen her. Og hans oldefar, der sidder i sort lige bagved, var manden, som startede baren op i 1940.
Baren blev rykket cirka 10 meter væk fra vejen, et par år efter filmen var blevet lavet. Inden i baren er der gamle malerier og fotos af, hvordan baren så ud før i tiden. Her er stedet fra før, bare lige for at vise, hvor smal gaden er, hvor Grisehansen han brager afsted med sin bil. Det er godt nok frisk kørt. Den gamle hacienda lå i området her. Området er totalt ombygget og slet ikke til at kende mere. Og det var også stedet, hvor Yvonne, Børge og Kjeld er ude at spise, mens Egon bryder ind i pengeskabet. Men den bygning er dog revet ned. Og så ved vi jo godt, hvordan det hele ender. Somos de la Guardia Civil. Tiene que acompañarnos. Gud, nej. Det lyder fuldstændig ligesom Børge. Børge, hvad var det nu, det betød? Goddag, det er politiet. Vil I være venlige at følge med?